Hej Pelle. Hej David. Hej Rasmus. Hej Rasmus. Hej. Vi har special gæster med i dag, som udover at være en lille smule lavere end os andre, det er godt for vores ego, også står bagerst. Og det vil sige, at du kommer notorisk til at se lille ud. Så du må gerne træde en lille smule frem faktisk, selvom det bliver meget tæt. Og ja, vi er i boble, og vi er testet alle sammen. Frequentlighed, tror jeg, sådan noget hedder. Og jeg selv for en time siden hernede, det tog 7 minutter, jeg er meget imponeret. Vi har nogle billeder lidt senere, eller skal vi tage dem med det samme? Ja, vi har vel egentlig faktisk noget videomateriale, ja, at du bliver ja, testet. Præcis. Jo, skal vi vente så med det, eller skal vi tage det med det samme? Lad os da godt fyre det af, fordi det er lidt sjovt, hvis jeg lige kan finde det her et eller andet sted. I arkivet, i arkiverne. Men ellers kan jeg jo sige, at det er jo årets sidste mandagstrænerne, og det er jo, altså, de kører jo på tv nu, de der årets, og det ene og det andet, og kåringer, og det er jo en stor bonanza af årets udsendelser, og kåringer, osv. Det skal vi selvfølgelig også have en lille smule af, og jeg har faktisk også taget en flaske med, noget museerne vin, som jo hedder noget, som jeg ved ikke, om man kan se det, fra før verden gik at lave. Så kan man lige tykke lidt over den. Skulle vi ikke bare flå hovedet af den? Og ja, den kan du flå hovedet af. Og så kan vores alkoholiserede brugere, som plejer at sidde og skrige på, at vi skal drikke noget. At vi skal drikke øl. Præcis. De kan så vide, at det er bobler. Og mens jeg skænker dem, kan vi jo så selvfølgelig takke Carlsberg, som vi har haft et fint samarbejde med i års løb. Men og vi har da fået drukket noget øl. Vi har fået drukket noget øl, og vi har været rigtig. Jeg tror ikke, at de hos Carlsberg er noget imod, at man engang mellem drikker noget andet end øl. Så kan man finde hjem til øl. Nå, nu ser vi lige, hvordan det er at blive testet herinde i parken. Det kigger vi lige på her, når jeg lige får trykket på den rigtige knap. Hvor fanden er du står der med dig? Jeg er simpelthen blevet for blind til at køre det her. Jamen, det er det, jeg siger. Jeg skal jo ikke gøre det. Jeg kan ikke se. Nej, du skal ikke. Den er lige der, mand. Lige. Er du okay? Ja. Det var ikke slemt. Det er ikke behageligt, men det er ikke slemt. Tak. Du siger, det ikke er så slemt, men det. Jeg siger det. Jeg vil sige, første gang, og det var den, der var filmet der, der var det faktisk ikke slemt. Det kilder en lille smule. Vi har vel alle sammen prøvet at putte nært op i næsen som børn og få den fisk ud. Det er ikke rart. Det er jo ikke meningen, vi skal have ting stoppet op i næsen. Nu er det, så jeg kan jo stille et spørgsmål her, fordi jeg kender godt svaret, og så er det jo helt sikkert at stille et spørgsmål. Har du nogensinde proppet andet op i næsen end perler, altså noget narkotika? Nej, det har jeg faktisk ikke. Der og det er ikke, jo derfor, jeg kunne spille, fordi det vidste jeg, der ikke havde. Det er aldrig appelleret til mig, ikke fordi jeg skal stå her og spille. Og jeg tør ikke at spørge Rasmus, for jeg ved ikke, hvad svaret er, så den der vil ligge. Ungdommen, de er jo, de bliver konfirmeret, det er jo konfirmation i dag, det er jo startskud til sådan en buffet af stoffer, som præsten har op under kjolen. Det er noget helt andet. Det skal vi nu du lige er ved præster og børn og sådan noget. Åh oh, nej. Jeg har hørt, nej, det er lidt bare en joke om præster og deres pilleri på børn. Det må vi ellers lade. Skål. Skål, hyggeligt, du også er med i dag, og skål til jer. Og vi håber, I nyder de her jul. Jeg har skrevet med en del mennesker i dag, og jeg har skrevet, jeg håber, du har eller havde en god jul. For mig der er det lidt stadig jul. Jeg har første sådan rigtig arbejdsdag i morgen. Ja, du er bare back to. Ej, men efter den 24. så kører jeg. Nå, hold da op. Så kører vi direkte nytår. Ja, men min søster, hun var også ved at tømme juletræet, da jeg talte med hende tidligere i dag. Så slut på det. Ud med det. Vi fyrer julen max af hjemme hos os. Der går lige lidt tid. Træet bliver båret ud, når det bliver februar eller sådan noget. Ja. Der er en, der hedder Iso Kovac, der spørger: hvor skal FCK spille, når der nu er Carina Center i parken? Altså, jeg går ud for, at du mener corona, men et Carina Center i parken kunne sgu da også være lidt sjovt. FC København skal spille herinde ved siden af, ned i parken. Og det skal de på den måde, at FC København starter faktisk ved skæbnens gunst eller ugunst med 2 udkampe. Jeg tror, det er Randers og Aalborg eller sådan noget. Har jo første kamp 4. i februar. Og så en uge efter igen. Og først den 14. februar skal man spille herinde, og der skal testcenteret altså være væk. Så de har kun de der knap 2 måneder at køre testcenter i herinde. Så der bliver lagt nyt græs inden da. Det skal have 6-7 dage til at bide sig fast. Og det kommer vi jo lidt tilbage til, det der med græsset. Men der er en, der hedder Philip, han skriver: jeg glæder mig til, at vi vinder ligaen i år. Altså, det er så til næste år, men det er jo sådan en lille ting. Hvis du tror det, så er det bare at stikke nogle penge ind hos Unibet. Ja, fordi det giver, jeg kan ikke huske oddset, men der er lidt penge at tjene på den, så gør det.
Og for at der ikke er nogen, der kommer efter os og alt det der, så hver gang vi siger Unibet, så må vi hellere sige spil ansvarligt og stop spillet og Rufus. Det er Aalborg og Horsens, vi skal alt møde. Alt det der, ikke? Ja, okay, Horsens. Ja. Whatever. Noget men ja, sidste mandagstrænerne. Sidste, nej, det er ikke helt sidste udsendelse. Vi optager noget formentlig på onsdag, har vi en snak med en af klubbens ejere. Og ellers så skulle vi også mødes den 31. og lave sådan en altså natholdets julekalender. Bare okay. Lave sådan helt kompresset på en time. 4 timer genstande på en 31 time. 31 genstande. Det er jo en måde hele måneden. Ja, okay, den bliver jo jul. Den bliver hård. Jeg ved ikke, om vi når at lave noget. Men ellers så er vi her jo igen på mandag. Vi kommer til at være her løbende i pausen. Men Rasmus, når nu vi siger, at det er slut, og vi skuer tilbage osv., så er der jo en kamp, som vi ikke noget at berøre så meget, fordi vi havde alt muligt andet på programmet sidste mandag, da vi lavede mandagstrænerne, men der havde vi jo faktisk spillet en kamp mod OB, og du sad over på pressepladserne herovre. Ja. Og, eller derovre er det vist. Ja, derovre. Og vi havde sådan bedt dig observere lidt. Kan du ikke starte med, og så har vi sagt til dig, prøv at lade det være sådan lidt fremadskuende. Hvad lagde du mærke til i den, der blev årets sidste kamp? Det negative først, vil jeg sige, det er nok det er den dårligste præcision i forhold til det opløft, der har været med Jes Torup, altså hvor vi ligesom er begyndt at vinde kamp, ikke? Men det er også, der er mange gode takter også, hvis man kan sige det sådan. Der er nogle spillere, der falder mig meget i øjenfaldene også på nye positioner også. Der er nogle, der også falder lidt fra. Hvem springer dig i øjnene positivt? Det er Nicolaj Bøjlesen. Det har jeg også skrevet faktisk også ned i mine noter, det er, at Nicolaj Bøjlesen er i mine øjne faktisk det mest positive, der er sket under Jes Torup, og mere end Pep Biel, selvom han er begyndt at score mål og spille godt og sådan noget der. Men den konsistens, der har været fra de gode modstandere og det gode presspil, der har været fra Nordsjælland og mod OB, der så har de her hurtige kanter og kommer tit ind i feltet, der er Bøjle så bumstærk derinde. Og Bøjle har jo gjort det godt hele året, synes jeg jo. Helt klart, helt klart. Men er jo blevet rykket en plads ind i banen og har også båret det rigtig, rigtig... Han er blevet gammel og langsom. Det er derfor simpelthen. Ja, det er jo sådan lidt en, altså vi snakkede jo også om det tidligere, det er jo sådan lidt ved et tilfælde, fordi der er skader og corona ramt, og så er man tvunget til at spille ham derinde, ellers så var han nok blevet plantet på venstrebakken. Ja. Og det har jo gjort, at Nilsson nu sidder sådan lidt med en sortepær, fordi jeg kan ikke forestille mig, at man rykker ham ud igen. Som spillede 50 kampe, tror jeg, sidste sæson, og var den næst mest spillende i Europa eller sådan noget på hele sæsonen. Nå, men jeg vil også bare, altså hvis man det kan godt være, at Nielsen ikke har spillet lige så meget, som han måske burde have gjort også med det her, man er også et salgsobjekt. Men ligesom når man også spiller om penge og sådan noget, der never change a winning team. Altså, hvorfor skulle han lige pludselig skifte Nielsen ind? Det forstår jeg ikke helt. Altså, det fungerer jo med Bøjle og Sanka, og der er ikke råd til at tage point, som der ligesom har været de her svingende resultater tidligere. Så jeg kan ikke se, hvorfor Nielsen lige pludselig skulle komme ind og gøre det bedre, end hvis det fungerer nu, ikke? Men vi tabte point. Andre ja. Ting, du lagde mærke til? Ja, for det første så Fischers indhop mod OB i kampen var virkelig energisk at se på. Højlund har været fin nok at have inde, og han har selvfølgelig gjort det godt også, taget i betragtning med alder og det potentiale, han også har. Men at få Fischer igen, det var som at se et helt andet hold. Og sindssygt ærgerligt, han ikke får scoret. Ja, han har to rigtig gode chancer, og de var jo sindssygt ærgerlige bagefter. Han sad, Jes Torup udtrykte i mixzone og siger, at jeg godt forstår, at han sidder inde i omklædningsrummet og er sindssygt skubbet. Det havde jo været helt vildt og virkelig sådan billedet på den der genrejsning, hvis han var kommet ind efter et trist år for Fischer og et sløjt år, og var kommet ind og havde afgjort kampen. Ikke? Det der, som blev sådan lidt fesen i det der, det havde fandme været... Det havde været vildt. Nå, lad os lige skåle. Luke, han skriver, hold da fest, der er panje, og det hele er kommet lidt sent til. Yes. Luke, vi er nogle gange lidt forsinket, men ikke 9 minutter. Så sent er vi ikke på den. Men skål. Skål. Det er sgu en rigtig god en, det her. Det er faktisk min ven Christoffer. Jeg kan lige flaske den her, fordi som sagt, så er den jo, bærer den jo et navn fra før verden gik at lave. Ja. Og den er faktisk rigtig dejlig, ja. Nu er der lige en, der spørger dig her, eller undskyld. Rasmus, det er Lars, der spørger. Må jeg nævne Falken, når vi nu taler om positive ting? OB-kampen vel ikke så meget? Jo, det synes jeg faktisk stadigvæk. Han prøver rigtig meget. Men det kan også tage en del bekymringer i, at OB laver nærmest sandwich på Per Biel og Falken, hver gang de kommer til bolden. Og det kan skabe lidt bekymring i, altså hvis der hele tiden kommer de her hold, hvor der hele tiden er de her store nærdueller, jamen så kan de ikke komme til lige så meget som for eksempel mod AC Horsens, der var lidt mere flade i det. Men Falk sætter Per Biel op til alt, han sætter Peter Ankersen op til alt,
han er midtpunktet for hele det her FCK-hold, og det, alt bliver bygget op omkring ham. Han er fuldstændig fænomenal. Jeg synes også, han gjorde det rigtig godt. Og Stage knoklede nu hænger, tror jeg, når den er blevet vendt om, så man kan ikke se det Stage, men han, den hænger her. Og altså, det der også billede på, han var pladervåd og møgbeskidt, ikke? Altså virkelig knoklet den kamp der, og du har glimmer i skægget, bortset fra det. Det er fordi, men, at min datter har fået uhyggeligt mange Elsa-dukker, som vi leger med hele tiden. Og der er meget glimmer på de der Elsa-kjoler. Det er jo sådan noget is. Det jeg tror, du skal sådan for din største datter skynde dig at sige, at det er din mindste datter. Ja, det er min mindste datter på Elsa-dukker. Ellers så kan det blive meget cringe. På 3 år, præcis. Fordi hun har garanteret nogle venner. Det kan blive meget hvad? Cringe og awkward. Hvad med akavet? Jeg forstår ikke. Nå, det er fordi, at min datter nu kommer noget reklame. Der er jo sådan en serie på det her ultimate akavet. Og der er hun med inden for næste sæson. Nå, okay. Ah, nej, de er ved at optage nu, men okay, hun er med. Okay, akavet. Okay. Hun er akavet. Det... Ja, det kunne blive meget akavet, hvis de troede. Og hun kan ikke rystes, fordi hun har en meget akavet far, så hun har været igennem det hele. Ja, okay. Det kan jeg godt forestille mig. Andet, Rasmus, godt inden vi skal til Pelles yndlingssegment her. Ja, så synes jeg også, at vi skal vende det der med Victor Christiansens indhop også. Eller Victor Christensen. Christiansen. Jeg synes egentlig, at han gør et meget fornuftigt indhop. Han kommer faktisk ind med en ret eksplosiv fart, men han kommer også ind, hvor han virker meget rolig. Altså han virker konsekvent i hvert fald nogle afleveringer. Så han skal ikke ligesom Højlund, der lige pludselig prøver på alle mulige Fischer-driblinger, der var lidt underligt at se på, som mod Midtjylland. Men han går ind, laver nogle konsekvente afleveringer og spiller faktisk en fornuftig 20 minutter, han når hver anden. Og det også et samspil mellem Fischer og Christiansen, som jeg lagde mærke til, hvor Fischer tit løber i dybden, men hvor det Christiansen ikke lige føler for at lægge de der store dybde afleveringer, som Bøjle måske ikke kan komme med, for den har trods alt ikke så meget erfaring endnu. Men det virker til, at han faktisk virkelig kan være et lyspunkt for FC København, også igennem her i det nye år. Jo, noget som tilsyneladende med Jes Thor får lidt mere opmærksomhed. De der unge talenter nu gjorde man ret stort nummer ud af at signe med, altså forlænge med tre af dem her op mod jul. Og jeg tror da, at de kommer til at fylde mere, og måske bliver frem for, at man henter en enkelt eller to udenlandske, sydamerikanske lottokuponger, så tager man måske en lottokupon af egen avl, og det er da sindssygt spændende. Men jo noget, jeg synes er vanvittigt spændende at følge de der unge spillere, som jo går fra at være altså konge på eget hold, de allerbedste U17 og U19 spillere, som pludselig træner med hos FCK, kommer lidt ned på jorden, og så bliver de altså kastet for løverne, ikke, i nogle Superliga og europæiske kampe, hvilket jeg også synes må være så vildt. Altså at spille med nogen, de har set op til måske i 5-10 år. Mm. Ja, vi hører også fra hele vejen rundt, og også fra Ståle i det interview, hvor han stopper, at den der ungdomsafdeling, den har altså aldrig været bedre. Så det kan være, at vi får lov at se det nu. For det har jo været, jeg vil ikke sige, det har været tyndt med talenter. Jeg synes, det har været, som man kunne forvente, en hver anden år, som er dygtig nok til at komme op og gøre det Delaney, corner. Men nu er der 3, de siger, vil komme sådan op omkring førsteholdstruppen her i løbet af sommeren. Og noget af det er jo også en strategi at give dem spilletiden. Helt det er jo også især nu, have noget spilletid. Især nu, når de også fortjener det, synes jeg. Altså, nu kan man se, nogle af de der stjernespillere, der har været derinde, Modrasia og alle de der andre, hvor man ligesom forventer, at nu skal de ligesom steppe ind, jamen så kommer sådan en som Marco Stamenic lige pludselig også, ikke? Ja, og det er også lidt løjerligt, ikke? Han får en kamp fra start, ser vi ham ikke mere. Nå, stadigvæk trænet med. Altså. Jamen, der er jo nogen, som lige er oppe at vende, og så der er også nogen, der har spurgt til nogle af de andre gutter, der har været oppe at vende, og som ryger lige stille ud igen. Ikke? Er der andet, Rasmus, vi skal med, inden vi altså lukker altså den fodboldmæssige del af året? Kampmæssigt? Ja, måske ikke kampmæssigt med det sidste, men der har vi også lidt det oppe at vende med Kamil Wilczek. Det er ikke så meget, han kommer med mere, vel? Det er jo lidt, nok. Jeg sad og trollede alle nyheder fra året igennem på fck.dk i dag. Ikke? Og han har jo det der tidspunkt, hvor han har spillet 4 kampe og scoret 4 mål. Og man tænker bare, yes. Altså, jeg går jo og kigger efter de der peaks, hvor FCK har en ligatopscore. Ikke? Fordi der går det som rigtig godt. Jeg sad også og tænkte på, ligesom vi også snakkede om det der hold der, og kiggede ligesom ind på banen og sagde, okay, hvem skal der lige pludselig komme 2 mål af? Og jeg kan sgu ikke rigtig svare på det. Der er nogen, der spørger nu, hvis der er talenter. Det er Emil, der spørger til Jakob Haahr, som har siddet på bænken. Det er vel også et udtryk for, at vi i FCK har, i hvert fald lige nu, et ret stærkt setup centralt i forsvaret. Ja. Altså, det bliver svært for ham. Jeg kan ikke huske, om han er overhovedet med i truppen mere. Jeg tror, der er en af de der gutter, der har været op og snuse til først holdstruppen, været med nogle kampe, også fået spilminutter, tror jeg,
og er røget. Der er jo nogen, som man vurderer for lette. Det er jo også mange af de her spillere, som man hører om, og som skal blive kæmpe store talenter, ja, som ikke engang, ja, får en Superliga-karriere efterfølgende. Altså, jamen, det er jo, eller som ryger til nogle andre klubber i Danmark og gør det godt, og så måske ryger videre. Se Mads Åkvist for eksempel. Over i, er han stadigvæk over i Viborg nu? Mads Åkvist. Ja, jeg tror. Over i Viborg nu? Over i Viborg der nu. Der afslører du lige, at du, ja, kommer ned fra Slagelse indtil videre i hvert fald. Men der er også, der er også, ja, der er også nogen, der bare er gode. Det er godt. Der er også bare nogen, der er gode, hvad man siger, på ungdomsniveau, ikke? Og som bare ikke blomster på samme måde, ja, op, men som kan være vilde på det der ungdomsniveau, men bare ikke kan tage steppet videre. Ikke? Men det var OB-kampen, som jo gav sådan lidt en øv afslutning. Ja. Tre sejre og en uafgjort i de sidste fire kampe. Jeg tror, vi vil rigtig gerne have haft en sejr. Det vil vi også rigtig gerne. Men tak, Rasmus. Du bliver lige til nogle påstande, og tak, fordi du kom til her i årets løb. Vi har en lang liste med højdepunkter i året. Jeg har ikke fået skrevet dig på, men det har været en kæmpe fornøjelse. Så, jeg har simpelthen været for god. Peter og jeg har ikke talt om det, men du må godt komme efter nytår. Så, du må godt komme efter nytår. Jeg ved ikke, om vi fik sagt det, men der er jo stadig gang i coronatesten hernede, og der er virkelig mange båse, og det tager 7 minutter, siger du. Ja, jeg havde simpelthen syv minutter, fra jeg gik ind af parken til jeg gik ud af parken. Det synes jeg er ret imponerende. Det synes jeg sgu er ret flot. Og det er jo sådan en lille franchise mellem Copenhagen Medical og parken. Så hvis man skal teste, så kunne man jo passende vælge at få det gjort hernede. Ja, vi skal lige finde ud af, om vi får penge per test, fordi ja, så skal jeg testes hver dag. Til at gå i cirkel. Så går vi bare tage 10 test om dagen. Op i næsen der. Ja. Har du ikke lige været her? Jo, men jeg løb sgu ind i en fyr lige herude. Det var sgu lidt ubehageligt. Og på vej hen og blive testet, der Nej, så ja, der er fuld smæk på hernede. Vi skal til at snakke påstanden. Det skal vi. Inden vi skal det, når du lige berører Rasmus. Altså, som man siger. Så vil jeg bare sige, at der er jo nogle unge mennesker derude, som giver os baghjul, ikke? Det må man bare sige. At vi skal have lavet et testament, så vi ligesom kan give alt det her videre til nogle andre, ikke? Og der er blandt andet en fyr, der hedder Felix, vi har snakket om ham før. Han er ret stor FCK-fan. Han går amok, ikke? Han har selvfølgelig ønsket sig en green screen i fødselsdagsgave, eller julegave, undskyld, sådan, som man har fået. Sagt. Og han har sgu lavet en lille video til os, og grunden til at vise det her billede, det er for at vise, hvad en green screen kan. Den kan jo så vise et andet billede. Så nu kommer lige en lille video med ham. Ind. Jamen det har han ikke, men han har sat et billede af pakken ind. Det kommer lige. Helle og David, i julegave har jeg fået min eget hjemmestudie til Copenhagen Sundays Junior. I hvert fald, jeg håber, I får et godt nytår. Og jeg har haft en god juleaften. Forza FC. Godt nytår, Felix. Fedt. Og jeg vil bare sige, det ser pis godt ud, men du skal ikke spille for smart. Altså, du skal ikke begynde at overhale os. I det øjeblik, at du begynder at få flere følgere end os, så boykotter vi dig. Og måske starter vi også en smedekampagne. Det kan du snakke med din far om, hvordan det kan være. Så, præcis. Godt arbejde, Felix. Fortsæt til. Den vil jeg bare lige med. Der er nogen, der spørger her, om de spiller Tsunami imellem en gang mellem nede, når folk går og bliver testet. De spiller, der er i hvert fald noget musik i parken. Jeg ved ikke, om de brager den ud. Der er musik. Der var julemusik. Nu er det, synes jeg, de har skruet en lille smule ned for den. Og hørte i hvert fald, at LB var ude og sige, at alt slags musik var velkommen på nær en enkelt sang. Ja, det skal præcis. Vi ikke bede. De har lært, at der er et nummer, vi ikke spiller. Jeg har jo en kollega, som hver eneste gang ringer til ham, så spiller han Jump. Det er sådan mildt irriterende. Altså, telefonen gør det automatisk. Ja, det er præcis. Jeg ringer så ikke til ham, når han er på arbejde, så jeg hører det jo ikke selv, men, men det er sådan ret irriterende. Ja, ja, ja. Yes. Nå, men Pelle, du har jo i år opfundet de 5 påstande, og så tager vi årets 5 sidste påstande. Woo! De kommer her, simpelthen. Nu skal vi... jeg gør lige sådan her, så jeg bare lige kan se med. De kommer bare lige op i stor størrelse. Så Thiele kigger med, så kunne I jo måske sponsere nogle læsbriller til at se i starten. Ja, jeg kunne godt komme med en lille brille til den gamle mand her. Påstand nummer 1 kommer her. Jakob Brun Larsen spiller forud i FCK. Nej. Jo. Påstand nummer 2. Der kommer ikke tilskuer i parken før slutspillet. Jo. Altså ud over de 500, som man må have. Jo. Nej. Påstand nummer 3. Der ryger en venstreback i transfervinduet. Ja. Ja, det tror jeg også. Påstand nummer 4. FCK har Danmarks bedste sportslige setup. Ja. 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 Og påstand nummer 5, yes we can, tror vi på yes? Ja. Ja. Super godt. Så kommer vi tilbage her, og så skal vi snakke om tingene. Jakob Brun Larsen til foråret i FCK. Nej, siger du.
Ja, jeg ved sgu ikke. Den har jo været rygtet massivt. Måske skal de afbryde, ja, det, og det gør jeg bare, fordi sådan er jeg. Og så smider de et billede på jer. Bum. Der er et billede her af Jakob Bruun Larsen. Jo. Han er sammen med en agent, som vi kender særdeles godt. Ivan Marco Benes, som hvis man skal have noget som helst at gøre med FCK, så skal man have ham som agent. Han forlænger sin aftale, ikke med Hoffenheim, men med sin agent i to år. Det er bare lige en lille kuriositet, at Ivan Marco Benes er hans agent. Det er hans agent, og det peger jo i retning af FC København. Der er jo stærke bånd mellem Ivan Marco Benes og William Kvist, og mange af de signings og trænere og assistenter og så videre, som er kommet på det seneste, har Ivan Marco Benes som agent. Så man kan sige, det her, det tyder jo på en ting mere, som kunne placere Jakob Bruun i FC København. Men jeg ved også, at Ivan Marco Benes er meget lidt glad for lejeaftaler. Ja. Han afbrød faktisk en korrespondance, vi havde for et halvt års tid siden, fordi jeg spurgte ind til en spiller. Jeg kan ikke huske, om det var Bruun eller hvem det var. Men jeg tror ikke, han synes, det er godt for spillerens pristag, at og de bliver jo, bliver jo typisk aflønnet efter, hvor meget der er et transfer, der er nogle procenter. Jeg tror ikke, han synes, det er godt for pristagget med en lejeaftale. Så, og FCK har jo heller ikke været så meget for at lege spillere. Det har jo primært været tredje målmænd. Hvad hedder han, vores ven, som ikke kunne tage med hænder, der fik en enkelt kamp herinde? Ja. Whatever. Det er der nogen, der ved. Køtles, ja. Og vi har haft Thomas Kaminski og sådan nogle ting på lejeaftaler. Jo, men vi har dog haft for nylig et meget stort navn. Vi har en nu. Rasmus, du tror, han kommer. Sanka, det er jo med en option. Det er jo noget andet. Ja, det er ikke sådan en. But still. Ja, ja. Så jeg vil sige, jeg kan heller ikke se, at vi har sådan det der bravende behov for ham. Du har også kigget på hans meritter osv. Jeg tror ikke, han står jo også på Jes Torps ønskeliste. Der er nogen, der skriver her, at det er køb, der er på tale, og der har du kigget lidt på, hvad han er blevet handlet for til Hockenheim. Ja, altså, der blev snakket om her til sommer, da han først blev rygtet til. Der mener, at det Ståle, der udtaler, at han koster 7 millioner euro, ja. en 50 millioner kroner. Det er sikkert dalet lige siden. Han køber ham for 80 millioner. Ikke? Han bliver deres dyreste køb nogensinde. Men lad os sige 3 eller 5, det bruger. Jeg kan simpelthen ikke se Jes Torp at bruge de penge på ham. Det er selvfølgelig også PC i skyggen, og det er Kvist. Men, men det er derfor, jeg siger ja til Pelles, vil jeg sige, påstand, at han spiller foråret i FCK. Jeg tror altså, en lejeaftale vil være no-brainer for FC København og for Jakob Bruun Larsen også. Han har altså et EM, han også skal tænke på. Det tror jeg så ikke. Altså for FC København, der vil han kunne gå ind, og så vil han kunne spille en stor rolle nu. Det tror jeg simpelthen, at han vil. Og med det marked, der er nu, også med corona, så tror jeg altså ikke rigtigt, at der er nogen i FC København, der ligesom vil ud og så satse de penge, de 50 millioner kroner eventuelt, på en Jakob Bruun Larsen. Det hører vi jo også lidt, hvad kan man sige, i Mixzone snakker om med Falk, hvor hun også snakker om, hvis han skulle skifte og ikke skifte, jamen det her fodboldmarked, der er lige nu, det er meget usikkert. Altså klubberne har ikke råd til lige at gamble en masse sum penge på en spiller og med EM. Det er meget godt alt det der, Rasmus. Ja. Men altså, men et EM til sommer. Du snakkede vi lige om at komme efter første. Jeg tror også, at hvis det er... Tror du, den sker, Pelle? Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg tror, at Hoffenheim har lige købt ham. Jeg synes, det vil være lidt for tidligt at smide sin dyreste spiller ud med badevandet, om det er så på lån eller om det er på et salg. Altså det, men de har jo allerede fået utålmodigt. De har jo Ryan Sessegnon i Hoffenheim, som de har lejet til resten af sæsonen. Der er ikke plads til Jakob Bruun Larsen. Nå, næste påstand. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Det bliver spændende at følge. Der kommer ikke tilskuere i parken før slutspillet. Ja eller nej? Jeg sagde jo, det gør der. Jeg tror, at vi er tilbage på Superliga-ordningen, når der er gået en måned af forårssæsonen, det vil sige start marts. Ja, okay, nu kan jeg bare sige, jeg synes jo, nu kommer lidt rant her, jeg så, at man fejrede, som om vi havde vundet fucking VM i alle sportsgrene og OL oveni, at der var kommet 40.000 vacciner til Danmark. Vi har altså en ambition om at have vaccineret 250.000 til sommer. 250.000 mennesker. Nej, der kommer 50 om ugen. Det er totalt total uambitiøst, det der. 50 om ugen fra nu af. Ja, men færdigvaccineret 250.000 til sommer. Ja. Det er helt vildt latterligt.
Altså, jeg tror, i Israel er vaccineret de 69.000 om ugen lige nu. Jeg vil bare kom sige, få testet de svageste, der. Og lad os komme til fodbold. Få vaccineret de svageste, og så få lavet nogle coronapas, ja. Og lad os komme til fodbold. Jeg har også fået brev fra Brostrøm, og jeg giver den gerne videre til nogen, som har brug for det. Og så lad os komme. Der er en, der spørger, om vi har styr på Flightradar 24, om vi sidder og følger med nogle steder, men det... Vi følger med på Twitter og alle mulige andre steder. Hvis der kommer noget, hvor David skal ud i sin bil og forstyrrer nogle mennesker, så er han så meget klar. 120%. Så lad os bare komme med de der tip til os, hvis de har noget på. Så vi gider ikke alle mulige gætterier, men hvis I ved noget, så hit os. Der er nogle andre, der er en, der Victor, han siger her, Hoffenheim har afvist, at de har givet så højt et beløb for Jakob Brun Larsen. Okay, spændende. Nå, der er alt muligt her. Jeg siger, der ryger en venstreback i transfervinduet. Det tror jeg på, ja. Ja. Ja, det tror jeg også på. Hvem trækker sorte per der? Det ved jeg sgu ikke. Jamen, jeg er meget sikker på, jeg tror, det bliver Oviedo. Ja. Altså, han har gjort det godt. Han har begyndt at gøre det godt igen. Det ved jeg godt, men han har stadigvæk et helt sommer, og jeg ved ikke, om han kommer til at gøre det godt hele året. Nej. Det er jo kun lige her under Jes nu, hvor han har gjort det godt, og jeg kan ikke se, hvorfor Victor Christiansen ikke skulle starte ind i stedet for Oviedo, selvom... Hvad med Bengtsson? Ja, Bengtsson skal selvfølgelig starte ind, men når vi snakker om de der reservespillere, eller de der hop-in-spillere, så kan jeg ikke se, hvorfor Victor Christiansen ikke skulle prøves af. Nej. Men det er jo en af de pladser, som, hvor vi virkelig er tæt besat. Vi har jo, Jes Torp sagde efter kampen her sidst, at han var ikke så, altså han ville bare gerne have kvaliteten på holdet. Han fokuserede ikke så meget på hvor. Det synes jeg er en meget interessant betragtning. Og så er der skader, og det sker ikke noget ved, at det er lidt mærkeligt at sige, fordi... Nej, men jeg synes det er meget interessant. Jo, men lad os nu sige, at Joachim Mæhle eller en eller anden kunne komme til klubben. Det er jo ikke der, vi mangler spillere, for fanden. Vi mangler offensive spillere. Forsvaret... Altså, vi har 120 forsvarsspillere, der er for cirka en trilliard kroner. Men nu kommer jeg bare... Altså, hvis det endelig skulle være, at Oviedo for eksempel ryger, eller en anden venstreback ryger, lad os så sige, at Bøjle han skal spille sådan CB i forsvaret, som altid fremover. Det vil jeg gerne, og det kunne han stille også gøre. Hvorfor skulle vi så ikke hente sådan en som Kasper Højer, der gerne vil væk? Han siger engang med tyder. Jeg tænker bare, at det bliver svært at handle noget som helst i AG. Ja, det er rigtigt. Men det kunne være et ønskescenarie. Nu ja, vi lige snakker om Bax, så er der en, der skriver her. Det er Peter Skovfod, som altid er med. Tak for det, Peter. Han siger, at Bartolets bliver solgt. Det er jo ikke blevet til det, han troede. Han skulle jo rykke fra Nordsjælland og et step up. Nu vi lige er ved Nordsjælland og et step up, så har jeg set, at de sælger deres kreatør. Kan jeg sige, at det er rigtigt kreatør? Ja. Hvad er det, han hedder? Det er også lige meget ham. Ja. Tieren der. Han skal altså til polsk anden divisions fodbold. Ja, det er Rygård, virkelig Rygård der. Ja. Det er store sager. Nå, vi har meget, vi skal nå. Vi må hellere hoppe videre til næste post. Nå, men tror jeg bare, Toilet skulle ud? Jeg tror bare, Toilet skulle ud. Ja, det tror jeg også. Ja. Han har været for langt fra spil. Yes. Så har vi her. FCK er Danmarks bedste sportslige setup. Ja. Jeg svarede ja. Jeg synes sgu, det ser rigtig, rigtig, rigtig fornuftigt. Jeg siger det jo, fordi det er det, quiz siger. Ja. Jeg er imponeret. Jeg må indrømme, jeg synes, jeg er faktisk virkelig imponeret. Ja, jeg synes også virkelig, der er kommet nogle tunge navne nu. Ja. Det begynder at se rigtig, rigtig godt ud. Det er også det, vi alle sammen har skrevet efter. Altså, da Jes kommer. Det kan godt være, at Jes kommer, men der er jo ikke nogen plan. Og så står vi her et par måneder efter, og så er det, kan tak, vi jo Carsten. Kun sige tak til William i hvert fald for... Har bidraget med det i hvert fald. Det hatten af for det. Det må jeg kun sige hatten af for det. Jeg håber at få en snak med William om det meget snart. Vi har en aftale om, at når det ligesom var på plads, så Der er lige noget sjovt. Der er først en sviner her. Det er Oman Nagel, han skriver, så giver ham Peter Ankersen en kasse at stå på. I ligner kæmper i forhold til ham. Vi er jo kæmper. Vi er kæmper. Og så er der en af din familie, der skriver, fedt med lidt ungt og klogt indspark fra Rasmus til at udligne den leverplettede aura fra de to ældre rotter. Se, det er rigtigt. Tak for det, mand. Det er rigtigt. Hedder han Ehøj til efter? Nej, Jakob Ehøj Jørgensen. Han har fået store julegaver i år, kan jeg se på det hele. Det er stærkt, Jakob. Vi er fuldstændig enige. Men vi satte på, at det kører showet selv. Jeg synes, det er fint, at I er så skide optimistiske med det setup. Jeg synes jo bare, at... Det er for meget egen andedam, ikke? Altså, vi hentede jo nogle... Dave Cosworth, som er... Cosgrove, som er chef for den medicinske staff. Vi hentede, Rosen og så videre. Vi hentede 2-3 folk, som havde været i Southampton, Manchester City og sådan noget. Prøvede at hente noget udefra, der kom med nogle nye impulser. Nu har vi altså hentet... Jeg siger det bare lige. Jeg kender ikke fyren. Han er måske verdens allerbedste. Men vi ved at hente en mand i KMD... Altså kommunernes data. Altså jeg siger bare, det der selskab, det har en rigtig god ven, der også arbejder, så nu skal vi lige passe lidt på. Men
det er jo ikke der, man gror Danmarks største talent, man skal jo bare måske blive enige om det. Måske er det. Nå, men det er bare, jeg siger, vi kan lige kigge ud til Ballerup, og så ikke længere, og så en enkelt mand fra Aarhus, ikke? Så er det ligesom der, vi er. Det kan være, at KMD har en helt halv fuld ja, det kan af være. Folk, der sidder det og kører forliste, alt for dyre EDB-produkter, ja. Projekter til staten, og så over et hjørne, ja. Som de har glemt, der sidder der to mand i sådan en sportslig ja. Dynamitsektor, og der har vi ikke plukket den ene ja, af dem. Præcis. Ej, men jeg synes bare, at man jo godt har gjort, ikke fordi vi skal sige, at AaB har gjort noget genialt ved at hente ham Spaniens Cifuentes der, men man kunne godt gøre. Cifuentes? Det hedder han! Jeg tør ikke sige det. Jeg har det sådan lidt, vi har selvfølgelig hentet Ruben Selles, men det er jo men det er jo igen en Superliga ting. Det er jo fordi han har været i Superligaen. Hvis han ikke havde været i Superligaen, så har vi jo aldrig nogensinde. Jeg har sgu lige skænket mig selv en lille kop mere. Det kan jeg tåle. Så jeg synes det er fint at hente nogle sikre kort, men jeg mangler sgu også lidt den der inspiration udefra, som kan gøre en forskel. Jeg synes som også, Ståle lidt stod men for. Men er det ikke fint nok også at få en inspiration fra selve Superligaen af? Jo, ja, hvis man vil være de nye Midtjylland ja, og bare være de bedste ja. I Superligaen, så er det fint. Men skal vi ikke også starte med det måske også? Jeg er jo splittet omkring det der, fordi man kunne jo godt, da vi fyrede Ståle, have drømt om, at vi pludselig sad med et eller andet crazy setup med internationalt potentiale, men det havde bare meget været en lotto-coupon. Jeg tror, vi har fået det bedste sikre, ja. Vi kan få. Ja, der er en, der spørger, om vi er klar over, hvor stor den bygning er i Ballerup. Ja, jeg har arbejdet hos DN lige ved siden af. Altså, jeg ved godt, at de fylder halvdelen ja. Af Lautrup Park, som er ret stort. Det er derfor, vi betaler 50% i skat. Og der er nogen, fordi hver gang staten skal have et informationsystem til busstopsteder. Der er også nogen, der siger, at han har sat FCM's datasystem op, eller været med til det. Og jeg siger jo ikke, at han er startet med at sige, at jeg kender ikke manden, så jeg ved ikke, om han er uduelig. Jeg siger bare, at man kunne ja, måske nok. Godt. Nej, men jeg har det bare sådan lidt. Jeg ville hellere have ham, der havde sat Manchester City's eller Paris Saint-Germain's system op. FCK, han eller været med til det. En datamand. Altså, som nu skal til Norge. Som nu skal til Norge med Ståle. Ja. Ligesom at vores ven, der skal med Johan Lange. Ja, Johan Lange. Frederik Leth, som tager til. Så der er nogen ind og nogen ud, og der bliver rystet godt og grundigt. Jeg synes, at de folk, der er hentet på papiret, ser spændende ud. Men jeg kunne godt have tænkt mig, at der havde været et par jokers imellem, som kunne bringe noget ny inspiration ind og komme med noget nyt, fordi Selles, Næstrup, PC, de kommer, det er jo ikke noget nyt, det er jo mere det samme, det kan være det lidt bedre end det vi havde før, men der kommer ikke nogen overraskelser på den måde. Femte påstand kommer ikke endnu, jo det gør den, så vi er nået så langt. Yes we can, vi tror på yes. Ja. Altså de få fans, der var med inde og se de sidste to kampe, og som der faktisk var lidt okay, på. Stop. Allan, tak fordi du så med. Du bør kigge med. Kunne Mike Jensen blive en kanin? Ja, så skal det sgu da være sådan en kanin fra den der film, hvor den bliver kogt. Nu stopper du. Ham der fisse Mike og hans slæng skal ikke komme herind. Med mindre det er som... Jeg skal heller ikke bære Mike Jensen. Nu skal jeg til at sige noget grimt om, hvad hedder det, Delaney's kone. Det lader vi være med. Nej tak, Allan. Tak fordi du bød ind, men nej tak. Jeg afbrød dig, undskyld. Det gjorde du. De fans, der var inde og se de sidste to kampe, sad jo og råbte og larmede, og det var en kæmpe fornøjelse. Og noget af det, de råbte, var yes, we can. Mm. Og det synes jeg skulle være meget cool, at yes allerede havde fået sit kampråb. Jeg savner stadig Ståle helt utrolig meget, men det gør jo ikke noget, at ham, der er kommet i stedet til synladende, kan finde ud af det, han laver. Og så må vi se, om det også fungerer i Europa. Jeg tror, det kommer til at fungere i ligaen. Nu vil vi lige snakke om fisse, Mike, og inden du får lov at svare, så har jeg lige en banke-banke-på-joke. Åh, gud. Banke-banke-på? Hvem der? Thomas. Thomas hvem? Thomas Delaney, han har et lækkert hår. Thomas Delaney, han scorer fjendens skår. Thomas Delaney, jeg tror allerede, se igen fremtid, han måtte også gerne komme hjem. Ja, han må gerne komme hjem. Det har jeg set i hvert fald, Kasper Larsen er på Twitter, ja. Han er... Efter Thomas. Han vil gerne have ham hjem. Ja, tak. Ja. Men jeg tror på yes. Tror du også på yes? Selvfølgelig. Jeg er også en yes-man. Sådan. Så nemt kan det gøres. Vi havde lige et hængeparty, da vi sluttede sæsonen. Ja, et hængeparti. Har vi stillingen? For den har vi jo sådan set ikke. Nej, den har vi faktisk ikke, men vi kan jo sige, hvor vi ligger henne af. Vi ligger jo 7 point efter Midtjylland og Brøndby. På en 6. plads?
klarer os lige i top 6. Sønderjyske ligger lige over os med samme pointantal. Ja. Og så er det ellers AGF og Randers, der også ligger det er jo ikke helt så vildt, som det kunne være blevet, hvis resultaterne havde flæsket sig. 5 point havde jo været noget helt andet end 7 point. Det var min påstand. Sjovt nok. Jeg er fuldstændig med dig der. Ja. Nå, nu har vi lige sådan lidt forskelligt nyt. Selvom det står stille, så sker der jo heldigvis en lille bit smule i fodboldland. Det er godt nok ikke meget. Altså både vi og i særdeleshed kan jeg også se, at FCK.dk skal virkelig stramme sig an for at få en enkelt nyhed op og ringe om dagen her i juletiden. Men der er en lille ting, som vi har skrevet om i dag, som ikke er helt på plads, og det kan godt være, det bare mig, som er lidt kedelig og gerne vil have tingene arrangeret i god tid, men jeg hæfter mig ved, at FC Københavns preseason ikke er på plads endnu. Man skal til Portugal, og det skulle man den 9. februar, så vidt jeg husker, og 14 dage frem, men Jes Thorup vil gerne have det skubbet lidt ud i fremtiden, så man altså kommer hjem igen meget tæt på premieren der i... Jeg skal også til Portugal. Horsens, eller sindssygt træt af at være herhjemme. Den 4. Og min skiferie er altså ikke på plads, og vi kan ikke rigtig få at vide. Så jeg har fået at vide i dag hos nogen, der ved det, at det ikke er på plads endnu. Så det venter vi selvfølgelig med spænding at se, at hvornår den ligger, og folk skriver til os, hvornår begynder de at træne igen. Og det gør de altså der 8. 9. 10. stykker, men om det bliver i Portugal eller i Danmark, det ved vi ikke endnu. Kasper Larsen har skrevet, Delaney, og vi vil være guldfavoritter. Rasmus, han er nok? Ja, det tror jeg bund af alt er. Det skal løse, at vi ikke kan score nogen mål. Ja, for han vil bare hakke den ind fra midten af. Ligesom mod Brygge. Der er ikke så meget der i hvert fald. Jeg vil sige, vi så jo med Sanka, at selvom man kommer hjem med kæmpe talent og gejst og alt det der, så hvis du havner ned i noget, der ikke rigtig spiller, men nu kan man sige, nu spiller det i lidt højere grad. Men det gør Sanka stadig. Jo, det synes jeg faktisk. Jeg synes, han begyndte at fungere. Og det er jeg rigtig glad for. Yes. Kalle har vundet det gyldne bur. Kæmpe stor fornøjelse. Jeg er rigtig glad, som jeg har prædiket om før og fortalt vidt og bredt om, så stiller jeg mig altid ned i hans ende, om man så må sige, når det begynder at ligne et clean sheet og står og jubler lidt med ham. Så jeg var sindssygt glad. Pelle kan jo, det er Pelles opgave jo i det her setup, at finde hullerne i osten. Og derfor er jeg sikker på, Pelle, at du også kan finde nogle huller i osten i forhold til det gyldne bur til Kalle. Carl Johan Jonsson. Ja, jeg synes jo bare, nu jeg har jo boet i Sverige, og der er Melodi Grand Prix jo lidt større end der i Danmark. Melodifestivalen, ja præcis. Og der sidder jeg jo, når jeg ser det, så forventer jeg jo sådan set, at vi får nogle point fra Norge, vi får lidt fra Sverige, vi giver dem lidt. Sådan er det. Der er lidt brotherly love. At Norge er ved at vinde, jamen, eller Sverige er ved at vinde, så skal vi jo ikke stemme. Jamen, det er jo ikke, det er jo aldrig sådan, vi er jo aldrig i konkurrence med dem direkte. Nå, men anyways. Så kom det frem i Tipsbladet offentliggjort over, hvem det var, der havde stemt på hvem. Og faktisk så er det sådan, nu kommer der lige et lille skilt på her. Bum. At Kalle og Jesper Hansen fra FCM ligger lige med 42 point hver i afstemningen. Kalle vinder, fordi han har en enkelt anden plads mere end Jesper Hansen. I afstemningen. Det er simpelthen så tæt, som det overhovedet kan være. Ja. Han slår ham, som jeg skrev. På stregen. På stregen, præcis. Og det er jo, kan man sige, det er jo fair, det er jo fint, at han vinder. Nogle gange er det tæt, nogle gange er det ikke så tæt. Det, der så bare kommer frem, det er, at vores gode ven, Kalle, jeg kan lige sige, at Jesper Hansen har stemt på Kalle som nummer 2, altså den anden bedste målmand i ligaen. Jeg ved ikke, nej, det skulle han ikke have gjort. Jeg ved ikke, hvem han har stemt på som nummer 1. Det er præcis den anden plads, der gør det. Men Kalle har simpelthen valgt at stemme på ham her. Men Lawrence, det vil sige, at Jesper Hansen har også stemt taktisk. Jo, men han har trods alt haft ham blandt de tre bedste målmænd i ligaen, hvor Kalle siger, at Jesper Hansen er ikke blandt de tre bedste målmænd i Danmark. Hvorimod han så siger, at det er Lawrence Thomas, som altså har spillet 13 kampe. Kun 13 kampe. Der har lukket 17 mål ind. Og nu sad jeg lige og tænkte, Lawrence Thomas, så satte jeg mig til at se, hvad hedder det, kampen mellem, hvad hedder det, mellem FCK og Sønderjyske. Og i den kamp, der laver han altså på et hjørnespark, laver han sådan en, hvor han tager bolden ned og kaster lige ned fødderne af sækker, og så står han og kigger. Nå! Så ryger den sørme ind, og han har 2-3 andre. Lawrence, så jeg tænker, derfor, vi har stemt på dig. Jeg har også stemt jeg gætter på, det er den eneste kamp, som Kalle. Jeg glæder mig til at møde Kalle igen. Jeg går ud fra, at det er den eneste kamp, Kalle har set om spil. Og der spiller han sand for døden af helvede. Jeg elsker, at Kalle tager den for snotten af Jesper Hansen på en taktisk Jeg skal bare lige have den her med også. Altså, det viser sig, at han får 4% ham med Lawrence af stemmerne. Der er kun 3 andre. Han får point af 3 andre, som hver giver ham 1 point, og Kalle giver ham så 3 point. Det er de 6 point, han får.
halvdelen af dem. Så 2% andre end Kalle har haft ham på. Det, jeg synes, det er virkelig godt. Så jeg glæder mig til, at Kalle bliver sportsdirektør i en eller anden klub. Så kan han jo hente Lawrence Thomas, som har spillet i sin hjemklub i Australien hele sit liv, og kommer på en free transfer til Sønderjyske, og er en alletiders god gut. Det, jeg synes sgu, det er... Når historiebøgerne skal skrives, og man står og siger, nå, så vandt Sten Grydebust 2 gange, og ikke 3, som vi hele tiden har gået og sagt. Det er du har gået og påstået. Det var præcis, det er mig, der har påstået. Så skriver jeg det bare, ja, jeg. Så vil der også bare stå, at Kalle har vundet sit andet gyldne bur. Han vandt jo også, da han var i Randers. Den afstemning kunne man så også lige kigge på, hvem han havde stemt på. Det kunne være meget sjovt at høre ham om. Det er pisse stærkt, og jeg er så glad på Kalles vegne. Jeg synes, det er så fortjent. Og jeg synes, han er ligaens bedste målmand. Der er en, der skriver, at Lawrence Ingen Thomas har været modbydelig. Det er Emil. Ja, det er godt. Tillykke. Men jeg synes Kalle. Jo, hvis vi lige skal starte det, Kalle. Så har Kalle jo været god. Men jeg synes primært, at han var god i foråret. Jeg synes her til efteråret, at han skulle falde lidt af på den. Det sammen med resten af holdet i øvrigt. Jamen, han havde en lidt clean sheet forleden dag. Og også blevet solgt lidt af sit forsvar. Ja, det synes jeg også. Nå, noget andet, der er men er det ikke kun hans anden clean sheet i Superligaen i foråret, hvor... Der kan man så sige, at Lawrence Thomas har 3 clean sheets, så derfor er han jo han er godt at stemme. Kalle, så må han få en stemme. Klart, det giver mening. Og Næstrup er landet siden sidst også. Ja, præcis. Vi vidste godt, det ville ske på den der måde, hvor vi var sådan forholdsvis sikre, men, ja. Men den, han er landet, og det synes jeg... Jeg har jo det her billede med, som vi lavede for lang tid præcis. Siden. Inden Jess også var landet, lavede vi det her billede. Ja. Og sagde, det er sådan, og, det kommer til at... Og det er jo glædeligt, når det så flasker sig, og Næstrup har adopteret et barn, og derfor så vil han ikke være cheftræner, men vil være assistenttræner. Og det synes jeg jo er bundsympatisk, og jeg glæder mig rigtig meget til, at han kommer hjem. Det bliver fedt. Ja, man kan sige, at han har været 1,5 år i Viborg. De ligger til oprykning til El Super League. Jeg tror, de er ret kede af i Viborg at slippe ham. Det ved jeg, at de er rigtig, rigtig kede af. Men, og... Der er også forhandlet nogle kroner og øre og sådan noget, det bliver spændende at se, om de holder fast i førstepladsen, om de lykkes med den op. Men alle, der ikke kender Næstrup lige så godt som mig, får lige chancen her for at lære ham lidt bedre kende, fordi jeg lavede et interview med ham, da han startede som assistenttræner i FC København for snart sagt mange år siden, og det interview får I lige lov at høre her. Pelle fra Copenhagen Sundays, vi har fanget Jakob Næstrup her efter træningen, og... Jakob, som jeg ser det, så havde du i hvert fald i dag en meget tydelig rolle. Hvad er det for en rolle, du kommer til at have her i København nu? Ja, tydelig og tydelig. Altså, man siger, det håber jeg da, men min rolle er jo, at jeg skal assistere Bort og Ståle og resten af trænerteamet med at, man siger, både i forhold til at planlægge træning, eksekvere den, evaluere den. Så man kan sige, at jeg håber, der kunne sætte et tydeligt præg på træningen som man siger, ny assistenttræner sammen med Bort. Så det håber jeg selvfølgelig meget på. Nu fortalte du mig lige, at det var Miu, der hævde dig ind i sin tid, da han var på skulder og Vekselands. Ja. Men inden da har du jo spillet fodbold i KB, du har spillet i FCK, du har været rundt. Kan du fortælle os lige sådan hurtigt din fodboldmæssige karriere? Min baggrund er, at jeg faktisk er Amager-dreng og spillede min første fodboldår som fremmed Amager, da jeg var helt, helt ung. Kom herind, da jeg var en 10-12 år gammel, og så spillede på de bedste ungdomshold i KB, som det jo hed dengang. Og havde 2,5-3 år i førsteholdstruppen her som ung spiller. Stoppede i 11, da jeg blev faktisk skadet min første kamp for FCK, og den kan man sige, den hæmmede mig i de senere par år også, men også da man kunne se at du ikke kunne, hvad kan man sige, nå det niveau som jeg havde ambitioner om, så tog jeg en kop kaffe med Miu, faktisk på, hvad kan man sige, foranledning af vores massør Jesper Larsen, som jo stadigvæk også er i huset, kom herind, og vi blev enige om, at jeg skulle prøve at være med på morgentræninger. Og hvad kan man sige, så er det bare kørt derfra med assistenttræner på U19-holdet og cheftræner på U17-holdet i de sidste 4-5 år. Og nu er jeg så her i dag. Glæder mig meget til. Og det har vel været et hårdt program. Havde I ikke en afslutning, altså kamp her lige op til, og så starter du det her i dag? Jo, altså man kan sige, det er lidt festudgaven. Altså den rigtige udgave, den er, at jeg har vidst i et godt stykke tid, at jeg skulle være assistenttræner. Og vi havde et hul i kampprogrammet i maj måned, så fruen og jeg har været 10 dage på Sardinien, da det kunne passes ind. Det er selvfølgelig ikke 3 uger sommerferie, men altså, det er også ligesom the name of the game. Det må man leve med, og det gør jeg gerne. Men det er klart, det har været en tough afslutning, men nu er jeg her, og det er det, der er fokus på nu.
Og udover sådan at assistere Bort og Ståle, hvad er det så du kommer til at bidrage med som person til holdet og til klubben her? Nej, men jeg er jo en social omgængelig person, så jeg håber da, at jeg kan skabe nogle gode relationer i holdet. Jeg er selvfølgelig assistenttræner, men det er klart, at jeg har også et hjerte, der har ligget over på akademiet i mange år. Så det her, det skulle da også meget gerne komme både vores akademispillere og vores nuværende unge spillere, men også de unge spillere, som man kan sige, er hentet udefra. Både for eksempel Skov i Silkeborg og kan man sige, Varfro fra udlandet. Det skulle gerne være, at vi kan præge dem endnu mere på individuelt niveau og rykke dem til gavn for holdet. Super, velkommen til. Ja. Jeg håber, vi kommer til at se og høre mere til dig. Ja, tak skal du have. Bum. Det var ham. Sympatisk fyr, som vi glæder os til at se. Der var en Morten, han skrev lige, at Næstrup havde også vind på U17-holdet. Der ligger en dokumentar inde på FCK TV et eller andet sted, eller på YouTube, hvor man kan finde det, hvor han er på bustur med det der U17-hold. De møder Silkeborg. Jeg skal ikke komme med en spoiler om, hvad kampen bliver, men det er lidt sjovt at se Jonas Vind der. Hold kæft, man kan godt mærke, lidt ligesom vi snakker om det der med, at man var bedst på de der hold, at han holdt kæft en stor dongenrøv, han var der. Og det er lidt sjovt at se ham stå i sådan et omklædningsrum, som jo er sådan et omklædningsrum, som vi har klædt om i til fodbold. Altså virkelig bare sådan et på sådan en mark, og så er der bare to bænke. Det er sgu meget sjovt. Så skal jeg bare lige sige, Emil han skriver her, Pelle, se lige off onside, så vil du se, at Lawrence Thomas har været helt udmærket. Præcis, nu smider jeg bare lige den her på, min ven. Altså så udmærket, at tre andre målmænd gav ham én stemme. Lige præcis så udmærket har han været. Tak for hjælpen, Emil. Nej. Nå, og det minder mig jo om, at den afslutning, der ikke var på den video, fordi det var jo fra den gang, hvor Pelle stadig kom ud på træningsanlægget. Det er jo, der er jo sket det i mellemtiden, at Pelle er blevet banned derude. Vi har ikke talt så meget om det, men Pelle har faktisk fået forbud. Ej, det passer jo ikke. Pelle har fået et rigtigt job, og derfor så kommer han ikke så meget til træning mere. Men jeg tror lige, vi skal høre fra Unibet, og så skal vi snakke lidt betting. Igen, lad være med at spille din husleje væk, lad være med at spille din kones husleje væk, lad være med at spille mere, end du kan tåle at tabe. Og hvis du har problemer med spil, så hedder det Stopspillet og Rufus og alt det der. Vi er sindssygt glade for at have Unibet som partner. Det er dem, der gør, at vi kan lave de ting, vi laver på Sundays. Så hvis du er typen, der smider en 20'er eller en 50'er i ny og næ på noget betting, hvad fanden var det for en politur? Der er ikke noget mere uschammerende end folk, der sådan bæller vin og champagne. Og men nu står jeg så lige og snakker om vores, om vores partner. Er du typen, der... Du står og snakker om ansvarlighed, og så står jeg og pimper i mellemtiden. Det går virkelig godt. Giv mig min betting, jeg kom. En snart. Nå, så er det selvfølgelig Unibet, du bruger. De har været trofaste herinde. De lægger navn til den her tribune, og de er FCK-fans. Så, der er et meget relevant spørgsmål. Mark Frydendal, han spørger, må man godt spille sin kone væk? Det kan være, hun har været træls hen over juletiden her, så kunne det være, at... Det kan være, hun har brugt julepenge. Det skal jo ikke stå og det skal vi jo ikke blande og sige jeres twistede forhold. Og så lige inden vi skal til vores bet, så er der faktisk Martin Dan, han skriver, bliver Næstrup mere den individuelle træner med spillere, sådan med Skov og Selles for ansvar for defensiv og dødbolde? Det ved vi ikke en skid om, men jeg tror, at vi kan Næst sige... Vi tror, Næst bliver hovedassistent, som i forhold til sidst, hvor han var her, hvor det jo var Bort. Ja. Så han, det er et lille step op for ham, hvor det jo ellers... Det ved jeg sgu ikke. At være første assistent i FCK, er det større end at være cheftræner i Viborg? Ja, helt klart. Bum. Ja, så er det jo ikke, hvis man rykker op med dem. Så er det, men det er jo andre ting, der trækker det er noget andet. Ja. Det er noget andet. Og jeg er ingen tvivl om, det er ham, der kommer til at stå for de daglige træninger og køre dem, ligesom han gjorde, da han var her sidst. Han kender det, han kender mange spillere, han kender stedet. Han kender sig ikke noget af staben, fordi alt er stort set skiftet ud med det. Nå, men vi skal spille, og vi starter med... Og hvordan kan vi spille, når der ikke spilles FCK? Jamen, det er jo fordi, vi har aftalt med Unibet, at så finder vi jo nogle andre kampe at spille på, som har sådan lidt FCK-relevans. Og jeg er jo faldet over Johan Lange.
Ja. Som er i Aston Villa. Du faldet over Johan Lange. Det er et rigtig dårligt forsvar i en voldtægtssag, vil jeg sige. Ja, det vil jeg sige. Jeg faldt ned på ham inden. Jeg har lagt mærke til, at Unibet og sikkert også andre giver usandsynlig høje odds på den kamp, der er i gang lige nu. Hvordan går det? Du skal ikke fortælle mig Chelsea før. Nej, den står uafgjort. Men jeg kan fortælle dig en god ting. At, Chelsea Jack... har fået smidt 4 spillere ud. Nej, Jack Grealish har startet inden for Aston Villa. Og han er ikke så god til at køre bil. Nej, det er han ikke, men han kan æde med at spille fodbold. Men David, du har simpelthen skrevet, du satser på, at Villa vinder den her svære udkamp. Jeg har spillet over Chelsea, og Chelsea har været sløje, og det er en ekstremt svær udkamp, men til odds 4,7 eller og sådan noget. Og der sker jo julemirakler, især i England. Og desværre er det uden for vores bettingkonkurrence, har vi aftalt. Ja. Så jeg kan ikke, men jeg tror, vi skal have en alternativ bettingkonkurrence, hvor jeg også kan lægge mig i front. Ligesom i den anden bettingkonkurrence, hvor jeg fører altså... Med 47 kroner. 3-4 kroner. Ja, men, det er nok. Også et eller andet. Nok og nok. Ja. Nå, jeg har jo også et bet med her. Det kommer på her. Bum. Ej, den kommer lige der som solo i stedet for. Jeg spiller simpelthen på Leeds, som skal spille mod West Bromwich i morgen. Hvad er det med FCK at gøre? Det er intet med FCK at gøre, men jeg er jo bare gammel Leeds-fan. Så det har det, er det med det at gøre. Du er både gammel og Leeds-fan. Præcis, jeg har det sådan, jeg holder bare med hold, der spiller i hvidt. Split. Altså, det er jo meget nemt, ikke? Jeg har FC også, Midtjylland i jeg har Champions også, League. Nej, præcis og... ikke. Men jeg har også lidt en forkærlighed for Tottenham og Newcastle, som spiller halvt i hvidt. Og, nej, men hvad hedder det? Leeds er en gammel flamme, så... Så det håber jeg, at de gør det jo godt. De rykker i hvert fald ikke ned i år. Og hvad er odds får du på det? Jamen det får jeg et sølle 2. Det er lidt kedeligt. Penge, gange penge. Jamen jeg er jo den kedelige i det her. Det, men det gør lidt sjovere at se kampene, når man har stukket lidt mønt ud på det. Så som jeg sagde, jeg er jo ikke så meget i det her, fordi jeg tror, jeg bliver rig og kan sige mit job op. Det er mere, fordi jeg synes, det er lidt mere spændende at se nogle kampe, man måske ellers ikke ville have set, hvis man har bettet lidt på det. I kan jo skrive ind til os, hvis I har nogle bud på nogle snørklede FCK-vinkler til noget af det bold, der er i gang. Lige nu er det også bekendt i den her del af verden kun Premier League, der er, eller det kunne være. Altså, det er, hvad der engelsk kunne være fodbold, der er i gang. Fortæl os det, Rasmus. Jeg skal lige holde lige kæft. Raklin, Kasper Raklin spørger. For Raklin har skrevet. Jeg har savnet jer. Har Pelle været sur endnu, eller når jeg det? Ja, Pelle har været sur over at Kalle Jonsson har fået det kønne bur. Det, så, det, du må spole tilbage og se det, Kasper. Det han er episk. Og nu Kasper er med, så kan jeg jo sige, at som vi snakkede om, så Næstrup har spillet 2 Superliga-kampe og en pokalkamp for FCK. Jeg ved ikke, om det var mens vi var af, at vi snakkede om det. Men enten Mike eller Kasper har selvfølgelig en Næstrup-trøje, så det er jo ret imponerende. Og hvis Kasper ikke har den, så skriver han nok, at han gerne vil have en, så hvis der må være 2 andre match-worn derude et sted. Ja, eller i hvert fald en, ikke? Jo, det kan du sige. Der La Liga spiller også mellem jul og nytår, Emil. Ja, det er rigtigt, det kigger vi også på. Vi havde også lidt kigget på noget Barca og sådan noget, men... Men det er lidt svært at få en FCK-vinkel ind. Det kunne være fint, hvis der blev spillet tysk bold. Ja, noget spansk division, hvor Santos render rundt. Og der fik jeg faktisk ikke tjekket op på, hvor længe han er lejet ud. Fordi han er kun lejet ud, så han kommer jo... Nu vi lige er ved gamle, store, tunge, lidt mørkere i huden end mig angribere. Så er det jo en fornøjelse at se, at en fyr som... Nu vender jeg sgu lige kameraet. Nej, man kan godt se ham bagved David. Ja. Damen, vi kommer til det. Men vi kan godt tage det nu. Damen, han træner, og jeg begyndte at detekte og skrive ud, hvor er han henne, og sådan noget. Men så begyndte det sted, hvor han var, at poste, reposte hans ting, og så kunne man se, at det var i Belgien. Et eller andet træningsfacilitet i Belgien er en døj, og han træner, og jeg har spurgt ham, hvad er din plan, og hans plan er, han er jo lidt kort for hovedet på engelsk, det er at blive klar. Det er jo en god plan at have, hvis man gerne vil spille fodbold. Jeg har så stillet næste spørgsmål på fransk og spurgt ham, hvor han så gerne vil spille. Jeg skulle lige til at sige. Så der venter jeg i spænding på, at vi kan jo se, om han har svaret her. Det er, nu bliver det meta. Nu bliver det meta. Men hvis du skal have skrevet noget på fransk til ham, så kan du bare spørge mig. Oh, det har han. Så svarer han på engelsk. I don't know yet. Så meget på mine franske kundskaber. Men nu synes jeg lige noget. Kunne man se damen tilbage i København? Det er lige påstand nummer 7 i dag, så. Damen tilbage til FC København? Helt sindssygt. Ikke som spiller det. Jeg ved det sgu ikke, mand. Det ville være fuldstændig crazy, mand. Men jeg kan jo se på jer og på mig selv, at det ville man jo synes var fedt. Ja, helt klart. Jeg vil sige, at det slog mig jo i dag, at den exit, som Ståle fik,
i FCK var jo ved Gud ikke smuk. Men hvis der var en anden konge, der skulle have haft en smukkere exit, og der kunne Ståle, der havde han en finger med i spillet, så var det jo damen. Ja. For det var heller ikke super kønt. Nej, det var ikke super kønt. Og det blev jo til, og sådan må det selvfølgelig delvist nok være, at man sidder og tæller knapper og minutter og penge, og hver minut damen spillede var meget dyrt, og hver mål han scorede var meget dyrt. Men det endte med at blive noget underligt noget, og noget forhandling, og en agent, som måske var lidt for heftig og så videre, ikke? Og lidt for krævende, og damen var ked af det. Han havde fået flere penge ved at spille i FCK, end det han laver nu. Ja, han var ked af det, men han var også sindssygt godt betalt. Nå, nu kommer så alle de fornuftige idioter fra Twitter, skulle jeg til at sige. Åh, jeg kan lige se, at tifoen derovre bliver større og større. Men det er Luke M. Sørensen. Jeg ved ikke, om han går med briller, men han skriver, damen vil jo ikke passe særlig godt ind i den nye spillestil. Der har han måske en pointe. Ej, det er vel også derfor, vi kigger på Kaufmann og Wilczek og siger, mæh. Men er det ikke der, hvor man siger, er det ikke Chuck Norris? Altså, så må den nye spillestil jo passe til damen. De sagde også, da damen først kom til, at han ville være for gammel, ikke? Det var jo en vinterpause, synes, bumpet, det lugter altså, lidt af Ståle Solbakken, der fik videoer fra Damien Deut, der trænede i gym i Senegal for 2 år siden. Ikke? Nu får jeg lige en hurtig. Der er en af Mads, der er helt lider lige med Lorten. Han har sagt det før. Lorten render rundt på Amager. Ja. I får lov at vælge damen eller Lort herinde. Damen, tak. Damen, ja. Tak. Jeg er også med på damen. Jeg skal ikke bede mere Lort. Nå, men damen træner, ja. Vi håber, vi følger selvfølgelig op på, hvad det kunne blive vi skal til. Vi skal lige have lidt i glassene her. Ja, men ikke for meget, fordi vi skal også gå til sidst. Og vi skal ikke være en Jack Rillis. Jeg skal køre hjem, tak. Ingen Aston Villa her i hvert fald. Nå, Pelle. Ja, jeg skal lige køre den af på mig selv, inden du kører noget andet. Ja. Kør løs. Der er jo et medie, der hedder Dont. Dagens Dont. Ja, skal lige sige det. Du er så glad. Du sidder nærmest inde i billedet. Du er blevet world famous. Jeg er blevet mere eller mindre world famous. Det er et relativt... Nu får jeg også lige talt dem op. Det er et københavner. Det er københavner medie, som skriver om caféer og events og happenings og personer i København, som har haft sådan en top 13. Og tøj skriver meget om deres egne venner. Præcis. Man skulle tro, du havde stukket med en plov. Præcis, man skal tippe et eller andet, en 13'er eller med københavner spørgsmål. Og et af spørgsmålene er, hvem var den første bestyrelsesformand i FC København? Og der er så nævnt 4 valgmuligheder. Flemming Østergaard, Niels Christian Holmstrøm, Harald Nielsen og yours truly, Pelle Illico, for kunne man simpelthen vælge som... Og 5% havde stemt på Pelle Illico, så det er stærkt. Så er man ved at være en københavner-notabilitet. Ja, det må man sige. Det var jeg meget glad for. Den slags, jeg kan heller ikke skjule det, vel? Hvis jeg skal gætte, så kommer Don snart og foreslår også et samarbejde. Ja, det vil vi glæde os til, drenge. I ringer bare. Nå, der kommer lige en ind fra højre her. I kan også vælge med, I må få Santos i stedet for damen. Nej, jeg er så stærk damen. Jeg er jo vild med Santos. Jeg er også vild med Federico. Jeg er også vild med damen. Ja. Damen, it is. Kås, som er en god ven, som bor tæt på, spørger, om jeg skal have et lift hjem. Jeg sover bare. Han kan smutte, så sover jeg sammen med Pernille. Det ville være endnu bedre. Så ville der være, det ville der være 3 glade mennesker, der ville... Han lavede glas, og så står han og skaler sig. Nå, prøv at høre her. Det har jo været et fuldstændig vildt år, som vi var i gang med at runde af. Og det har jo været så vildt, så jeg har siddet med at sidde... Vi skal være færdige om 2 minutter. Ja, det er vi ikke. Vi har siddet med at tråle nyheder igennem hele dagen. Fordi der er jo rigtig meget, man glemmer, og jeg kommer igennem dem senere, men som en lille cliffhanger, så har vi jo spurgt jer inde på debatten, FCK-debat, Copenhagen Sundays i dag, og vi vender tilbage til det, når jeg lige har været min lange liste igennem, men vi har jo spurgt jer, hvad high og low var, og vi må sige, vi er vel rimelig godt i tråd med brugerne derinde. Men drenge, nu skal I høre, fordi jeg har måttet liste det op her, så jeg kunne huske det hele. Altså noget af det første, der bliver meldt ud, som var sådan en stor ting, fordi der skulle spilles EM i parken her i sommer, eller skulle have været spillet, det var, at der blev lagt en ny hybridbane i parken. Den er så ved at blive... Jeg har lidt billede, der har lidt med det at gøre. Ja, der skulle de 2 idioter have været fanambassadør, eller hvad det hed, host city hosts. Men der blev lagt en ny hybridbane i parken, og den er ved at blive smadret lige nu. Så sagde vi farvel til Pieters, en stor begivenhed. Vi begyndte at spille kummerligt, og jeg har taget et citat med, 70 gode minutter, har Ståle sagt til FCK TV. Det var sådan klassisk for de Mixzone-interview, vi lavede med Ståle. Han kunne finde... Jeg tror, han 2 eller 3 gange har været sur over kampen, ellers så kunne han næsten finde noget godt i det hele. Det var ved Gud ikke godt. Så kom cirkuset. Corona gjorde sit indtog. Der kom cirkus i Istanbul med en kamp, der skulle spilles, måske ikke skulle spilles.
corona, ingen tilskuer, en decideret coronapause, hvor der altså i 2 måneder næsten... Det er jo altså, blive spillet vi må godt komme til undervejs, ikke? Jo, men så jeg synes, vi skal pikke lige igennem, okay. Og så kan vi kigge på dem enkeltvis. Så sætter jeg mig ned og ikke dem alle sammen. Så kom LB til ny direktør i FC København, sæsonafslutningen 2019-20, hvor vi fik med en slutspurt fik en tredjeplads, men stadig ikke prangende. En døje sagde farvel. Sidst du prøvede at blive signet, Wiltek kom til. Anders Storsgaard og Johan Lange stoppede i FCK. Celtic away, fuldstændig fantastisk kamp. Vi spillede en kvartfinale mod Manchester United i Køln. VAR blev introduceret. Vi røg ud af Europa League, sagde farvel til Europa for første gang i, jeg ved ikke hvor mange år. Sanka kom til. Ståle blev fyret og gav interview. Rygaard Kvist gjorde sig mere eller mindre positivt bemærket. Jes Thor blev ansat med flere PC, Næstrup, Seles. Der er blevet lavet coronatestcenter i parken. Det er altså... Det er mange ting. Det er et sindssygt år. Og vi smed 300-400 millioner i underskud. Ja, lige præcis. Det gør vi nok. Der er jo et par dage nu, de kan rette op på. Så skal der hakkes nogle test igennem dernede. Ja. Og vi ved ikke engang, om de får per stykke, eller de bare leger the premises ud. Men jo altså en crazy sæson, også ud over hele det her corona-craziness. Ja. Og hvis I ikke har skrevet inde på debatten allerede, så skriv lige her, hvad var jeres highs, og hvad var jeres lows i år, så prøver vi at få det med. Men hvad springer ud for jer i det? Skal vi ikke tage det overordnet, hvad folk ligesom har skrevet, hvad highs og lows? Vi kan sige, at high og low, og det skal I så ikke lade påvirke af, når I skriver. I må skrive lige, hvad I vil. Men det, som går igen, er jo Europa-exiten, Rijeka-kampen, og high Celtic away Manchester United. Og så er der nogen også, der skriver, at det der med, at der ikke var nogen fans, var forfærdeligt. Ikke? Men altså, og der er også nogen, der nævner som low, Ståles exit og men Europa og fylder meget, ikke? Det gør det jo. Ankersen kom hjem, og der er en, der skriver som et hej. Ja, helt enig. Også en stor begivenhed. Kim Møller Kær, nej, vi er ikke kæmpe store. Det er simpelthen Rasmus, der ikke har spist sin havregryn til morgenmad. Det er jeg tror, de har fået for meget julemad. Rasmus, altså, er, vokser jo, man jo kun Rasmus er jo 16,5, og han vokser stadig, så derfor så... Men sidst jeg var herinde, der var nogen, der sagde, at jeg var blevet tyk. Det er jo godt blevet tykkere. Trøjen, det kan man godt sige. Nej, det var da trøjen, mand. Det er jo sådan, at de unge generationer, de bliver jo altså notorisk højere. Så hver gang jeg ser en fyr som Rasmus, så glæder det mig jo, at det ikke er alle unge mennesker, der har vokset mig overhovedet. Ja, som ikke nogen. Som rundt som et gammelt røvhul, det er allerede. Nå, vi tager dem lige fra en ende af, så ser vi, om jeg ved ikke, om vi skal have dem alle sammen. Men I kan jo lige rejse hånden, når I synes, der er et eller andet. Ny bane i parken. Farvel det, til Pjellers. Det eneste, der var sjovt der, det var jo den der symaskine. Det lignede jo... Jeg tror, vi skrev en eller anden overskrift med noget med knæbe eller et eller andet. Det var jo sådan lidt en kaninpik, der lå der. Det gjorde vi sikkert inde i hovedet i hvert fald. Så sagde vi farvel til Pjellers, en stor spiller i FC København. Jo, men også en spiller, som inden han blev solgt, ikke havde scoret i Superligaen i 9 måneder. Altså, det skal vi også lige have med. Kommer så ind. Er det mod Horsens, han kommer ind og laver 2 kasser det første? Altså, lige inden hans eksit går det op for en amok. Kommer lidt spil i Superligaen, har jo været lige indtil, jeg ved sgu ikke, hvornår. Vi havde lige 2 gode kampe med Hjalte, så havde vi 2 sløje kampe med Jes, og så er det begyndt at se godt Chelsea ud. Chelsea har scoret. Ja, nogen, undskyld, det er Annette, det er søde Annette, der bare, hun er jo bare så. Du skal ikke være bekymret. Altså, det er jo bare... Du skal ikke være bekymret. Villa kommer igen. Det gør det. Johan, han reagerer ud på bænken. Jakobs var også, var der en af jer, der havde spillet på en Aston Villa sejr? Ja. På, altså, i London. Ja. Har du nogensinde været i det der Birmingham-område? Det er umuligt at komme ind og ud af jo. Jamen, de har jo kørt med bus. Hvad hedder det? Men de har jo kørt fra Birmingham, Aston Villa, i bus til London. Mm. De er trætte. Ja. Kummerlig Superliga. Hele det der cirkus i Istanbul. Corona, som jo bare er en stor, fed lort, som har lagt sig ud over fodbolden og Superligaen. Ja, ud over hele samfundet, kan man sige. Ja. Men jo, husk nu, at det du gør i dag, betyder noget i morgen. Vis samfundssind. Og så prøv, hvis I møder mig et eller andet sted i en butik eller et eller andet, og jeg ikke har det der mundbind på, så lad være at sige det til mig. Det kommer der ikke noget godt ud af. Pelle er jo egoist, skal I huske. Så derfor så... Jeg er bare meget glemsom. Og man må ikke minde om det. Jeg hjælper det simpelthen. LB har været god at få ind, synes jeg. Hvorfor snakker vi så meget om LB og med LB? Jeg synes, det var overraskende, da vi havde Sunday Talks.
Altså sådan, jeg har ikke lagt super meget mærke til LB på den måde, men da vi ligesom får Sunday Talks også, hvor meget han egentlig gerne vil det. Mm. Det var oprigtigt. Det var fedt at hvad kan man sige, se med Sunday Talks. Og LB skal jo få hele økonomien til at fungere, ud over de sportslige faktorer, så der er nogle penge at drive. Men han er i øjenfaldende. Fodboldklub for. Det er fedt. Og vil gerne jeg synes jo, det fede ved både ham, delvis Kvist, nu bliver det så PC, og så håber jeg, at Bo Rygaard på et eller andet tidspunkt melder sig på banen, når han... Ej, nu siger jeg ikke mere. Men at der er flere, der snakker end bare Ståle om den her klub, og hvad der foregår herinde, det glæder mig meget over i hvert fald. Og så kan jeg jo personligt godt lide LB. Mm. Så fik vi afsluttet en 1920-sæson, som var en... Også en kummerlig omgang, men som trods alt endte med nogle medaljer efter en slutspurt, hvor vi var lige ved at tro... Vi blev nummer to, David Møller. Nå, vi blev nummer to, og vi var lige ved at tro på det et kort øjeblik. Det var kun en uge eller sådan noget. En døje sagde farvel. En øv afsked, han fik. Vilcek kom til. Det var jo sådan lidt, nu kan jeg ikke lige huske de andre ting, men det var jo sådan en lorte uge, hvor en døje stopper, Anders Storskov bliver fyret, tror jeg også, i den uge. Der sker ligesom tre dårlige nyheder den uge, der lige sådan kom bum oven i hinanden. Og så kommer Vilcek til, og der er, ja, det er ikke helt de rigtige rækkefølge her. Fint. Celtic away og Køln. En anden kæmpe stor ting. Hvis vi lige skal tage Celtic away. Vi var afsted. Det var jo på mange måder episk. Altså for det første, så noget af det, jeg lægger mærke til deroppe, det er jo, deres fans er jo super, super imødekommende. Altså, der var ikke optræk til ballade på noget tidspunkt. De stod og klappede os ud af stadion. De fans, vi mødte, de var bare, hey, vi håber, I møder Celtic eller Rangers i næste runde og smadrer dem. Da jeg skal med taxa næste morgen til lufthavnen, der er taxichaufføren, han er Rangers-fan, så jeg kører gratis, fordi at vi har slået dem. Altså, han havde sovet hele natten og havde ikke set resultatet før han stod om morgenen, og bare pisglad. Hans første kunde der, jeg tror, vi kører for hotellet klokken 5 eller sådan noget, det er jo sådan en ud- og indtur. Ja. Så er der bare pisglad. Gratis taxatur til lufthavnen i Edinburgh. Super fed stemning, og det er jo det, igen, det er jo det, vi lever under for FC København. Det, som jeg sagde, der er ikke nogen, der kommer til at takke Jes Torup for 5 mesterskaber på 10 år, hvis vi ikke bliver en succes i Europa, så kan han stikke det præcis deroppe, hvor solen ikke skinner. For det er jo det der aftener herinde i parken og på udebane, der gør det for os. En United-kamp, hvor spillerne stråler og fantastisk spiller 0-0 i ordinær spilletid osv. Og så en stor ting, der er introduceret faktisk noget, som i på et normalt middelmådigt år ville have fyldt sindssygt meget var, bliver introduceret. Jeg synes også lige, et sådan personligt high for Copenhagen Sundays var jo også, at vi viste sammen med Copenhagen Corner, viste vi jo Istanbul-kampen og United-kampen hernede. Udenfor, i bagende solskin, masser af mennesker med kolde fadøl, og corona-regler var overholdt osv. Det var sgu ret fedt. Altså, ja, det var vi kunne, stor skærm og Sundays. Og vi havde dig igennem. Det var ret fedt for mig, at kunne sige. Og vi stiller direkte igennem til vores mand i, hvor fuck var du henne? Var det i Frankfurt? Køln. I Køln. Og så stod du dernede og var med live. Det var sgu også. Jeg kunne ikke høre, hvad der foregik. Jamen, det var også lidt et hej. Det fungerede, ja, præcis. Men som jeg har prøvet at sige et par gange nu, VAR er blevet introduceret. Hvordan har I det med VAR? Super fint. Altså, jeg synes godt, det kan afvikles bedre, men jeg synes, det gør udfaldene af kampene mere retfærdige. Så på den måde synes jeg, det er... Ja, det er børnesygdom, og så er det jo bare svært. Nogle gange er man nødt til at stoppe kampen. Jamen, jeg synes, den danske metode at føre VAR på er god, men jeg var lidt skræmt i forhold til de regler, der har været i England og sådan noget der. Men vi skal begynde at kigge på millimeter. England kører mod protokollerne, og det sagde man allerede, inden man indførte VAR i Danmark fra dommer. Der er nogen, der nævner Dubai-gate her som et low. Den har du ikke med på din lange liste. Nej, den har jeg faktisk ikke med. Det er rigtigt. Og det viser jo bare, at det er en klub, hvor der sker vanvittigt meget. Den behøver vi ikke at sige så meget mere om. Den har vi jo testet rigtigt, rundt i. Det er ikke, fordi vi ikke ville have med en anden kæmpe crazy ting, der skete. Men man kan sige, at den endte jo heldigvis, som den skulle. ELX-siden, en sjælden begivenhed af FC København, ikke skal spille europæisk. Ja, det var en virkelig skuffende kamp. Jeg tror, det var mit lov, især målet, der blev scoret. Ja, men det altså, hele det der Rijeka var jo forfærdeligt, og var jo nok også det, der kostede Ståle. Ståle droppet, der er en, der spørger her, det er et spørgsmål til dig, Møller. Annette spørger, hvem er den unge mand i midten? Jeg kom lidt sent ind i dag. Vi har jo, det er jo også en ting, som Elbjerg snakker om noget, FCK-dating. Det kan vi godt sætte op her, Annette. Du kan jo, jeg ved ikke, om Rasmus selv vil svare. Hvem er du, Rasmus? Jeg er Rasmus. Jeg skrev til David et par måneder siden, om at jeg skulle have noget at lave, og gerne her i hvert fald. Ja.
også sammen med Pelle. Og så har jeg været assi, korrespondent, assi, praktikant, assi, hjælper, assi, assi. Rasmus er en sød ung fyr, som hjælper os med at udkomme, og det sætter vi kæmpe stor pris på. Vi prøver at lære ham en lille smule, så vi kan få ham skudt af til noget journalisthøjskole eller et eller andet på et tidspunkt. Ja. Og det er, undskyld, jeg ved godt, det er tavle, men det er ikke en invitation til at skrive om praktikpladser, fordi det er ekstremt lidt, vi kan magte af sådan noget. Men Rasmus har vist sig at være meget... Men hvis man, altså vi kan ikke have folk rende en uge skoleelever, men hvis man har lyst til at skrive en artikel en gang imellem, være med til at lave det her, ved hvis noget man lyden, skal være webmaster på, hvis man ved noget om WordPress, så skal man tage fat i mig. Det har vi mega meget brug for nogen, der kan hjælpe med at lave et nyt website. Ja. Der er en, der skriver her noget, som vi er fuldstændig, jeg ved ikke om du er med, det er Mads Dahlbæk, der skriver også fedt med jeres nye talkshow i kælderen, nede på Copenhagen Corner. Det er det jo endnu en ting, som... Endnu en ting, som kom her efter, at fordi nu nævnte jeg lige stålefyringen, inden Ståle blev fyret, kom noget Sanka lige præcis at komme hjem, så røg Ståle. Efterfølgende kom der en interview, men i mellemtiden var der en masse kommunikation med Bo Rygaard og William Kvist, som var, jeg har et billede, jeg ved ikke om vi har det, som jeg fandt i dag, som jeg synes siger meget godt. Jeg har nogle billeder af Rygaard og Kvist fra pressebilledet. Ja, Rygaard siger jo, det har vi dagen, hvor... hvor Ståle bliver fyret, at det, du må lige læse op. Der står på Rygaard om Ståle stop, en vemodig, men forløsende dag. Og det han mener, eller det han siger i hvert fald er, at det er jo forløsende, nu kan de komme videre, men bare det at putte Ståle-fyring og forløsende i sammen, det siger meget godt, at man nok, tror jeg, havde jeg ved sgu ikke, om man havde misforstået det. Ja, i min optik havde man fokuseret for lidt på at give Ståle en ordentlig afsked. Det har vi snakket. Særligt med de ting, der er kommet her efterfølgende. Det er jo kun gået op ad bakken. Der er en, der skriver her, den skal Charlie Nick Olsen. Det er jo bare med alle de ting, der sker. Hej, nyt lys i parken. Det kan jeg så ikke se det store lys i, det må jeg sige. Men det siger også noget om, at noget, der har været snakket så meget om, at det kan vi altså ikke få plads til i vores. Men det er rigtigt. Der kom nyt kæmpe dyrt og lys, som er tændt derude. Lukas spørger, skal vi have nogen, der skal komme ind og drikke noget øl? Og Jakob siger, der er jeg første valg. Vi skal altså lave noget, når nu alt det her corona løfter, så laver vi en fucking Sundays fest, hvor vi giver en ordentlig røv fadøl. Vi giver de første 5 runder, og så må I selv købe for resten, og så skal vi danse til... Tsunami? Nej, ja det skal vi også, men vi skal også danse Damen Døje, og vi skal danse Sanka, danse og gulddansen og alt Hvis vi lige skal hurtigt løbe året færdigt igennem, så er der altså blevet ansat en ny cheftræner nu, og med følge, og der er testcenter herude. Det er et crazy år. Mm. Det er det altså bare. Det ser helt vildt ud. Ja, det ser vildt ud. Skynd jer ind og blive testet. Men betyder det også, at vi så småt er ved at være nået igennem det, vi skulle... Det synes jeg, vi er. Fordi så tror jeg, at så småt, jeg vil nynne... Det kan jeg altså ikke høre værd. Men jeg skal bare lige komme med... Ej, Anders Dahlen skriver, årets lampepunkt, der lå ingen autograf af Pelle Lillekofer under årets juletræ. Anders, det må vi finde ud af. Du får fandme en Sundays t-shirt med min autograf på. Det får vi. Og hvis du laver en Pelle Lillekofer og får Pelles autograf og får den tatoveret på ryggen, ligesom Pelle har et 16-tal på ryggen efter en nu i Brøndby arbejdende tidligere FCK-spiller og træner og sportschef, så er der også en hoodie. Ja. Nå, jeg havde bare lige en sjov historie, inden vi runder af, som jeg ved ikke, om alle har set det. Der kommer lige en forhistorie til historien. På et tidspunkt, så skulle Budweiser være sponsor for Premier League, og der lavede de vidste jo godt, at det var noget lort, fordi de amerikanere kan ikke finde noget som helst, der er andre Europa at gøre. Så de lavede nye logoer til alle klubberne, som var sådan nogle amerikaniserede logoer til Hotspurs osv. Og så var det sådan lidt, så var afmelding, som en joke, så var afmelding, okay, vi laver Bayerne, så laver I fodbolden, fordi du ved... Nå, nu har de så været ude og lave, de sponsorer åbenbart Messi. De har været ude og lave en kampagne, hvor alle de målmænd, som Messi har scoret på, har modtaget øl, fordi han har slået rekorden som den, der har scoret allerflest mål i en klub. I en klub, okay. Men de har så fået, så det betyder, at Gianluca Buffon har fået 2 øl. Og han har så svaret på Instagram eller et eller andet og vist, nå, tak for de her øl og sådan noget. Det synes jeg sgu er meget sjovt stunt at lave. Altså, der må være nogen målmænd i den spanske liga, der har fået
relativt mange og bajere. Og i den sammenhæng vil jeg sige, at vores venner på BT lavede i dag Fodbold FM. Det er et program, der er værd at lytte til. Der bliver snakket rigtig meget FCK. Og der sad lige en der og opridsede, at Messi har scoret så mange mål, at hvis han var i en klub i 25 år, og nu ved jeg ikke, hvor længe han har været. Jamen altså, det er sådan, hvis du skulle spole tilbage i tiden, du er 18 år gammel, ja, og så starter du i FCK, så skal du basis score cirka 44 mål, ja, de næste 25 år. Ja. Det er fuldstændig crazy. Jeg synes stadigvæk, at jeg er virkelig, nu kommer lige her hurtigt, jeg er puzzled. Cristiano Ronaldo, Messi, helt klart. Ronaldo er jo også et svin. Nej, jeg synes faktisk, han er... Så fik jeg også lige halvdelen af... Nå, jeg synes sgu, at... jeg er fandme postel. Jeg kan faktisk bedre lide. Jeg synes... Messi, altså, jeg holder ikke med nogen af de hold, så på den måde er jeg fuldstændig ude af det. Det er klart, hvis man nu holder midt af holdene, så... Jeg synes sgu, Ronaldo er en altid fyr og en bedre fodboldspiller. Og inden der nu går spansk og alt muligt andet, italiensk fodbold i den, så kan vi jo lige opsummere, at vi havde gulometeret frem sidst vi sendte, så derfor har jeg ikke taget det med i dag. Men vi ligger jo på et eller andet sted mellem 20% og 40% i vores forhåbninger for den nye sæson. Det kan vi fejre. Vi lægger lige en afstemning op og hører, hvor I ligger henne. Ja. Og synes jeg bare, at vi skal skåle. Skal vi ikke lige? Vi laver en afstemning med årets spiller. Ja, det kan vi godt. Men inden vi gør det, altså nu, jeg tager det bare her, fordi jeg har jo allerede bestemt det. Nej, det er bare fordi, jeg har den liggende her. Jeg synes i hvert fald, det her er et rigtig godt. Billeder. Han har i hvert fald gode, mega gode billeder, David. Ej, han har i hvert fald været god. Han har været rigtig god. Nu må I ikke lade farve af det. Kom med alle de andre bud også. Men ja, det skal vi lige have kåret. Pelle lægger en afstemning op. Og så tror jeg ikke, der er så meget andet at sige. Vi kommer selvfølgelig, som sagt, lige på banen igen med lidt content her inden nytår. Men sidste mandagstræner i god gamle luder 2020. Jeg er faktisk ude på, at vi laver noget om morgenen den 31. med nogle af de der folk, der gerne vil drikke lidt. Så gør vi det sgu hjemme i min garage med god afstand, og så serverer jeg nogle tunge drinks der. Nej, det skal være kaldt. Er det odds på dronningens nytårsdag? Nej, det jeg ser ikke. Jeg er jo republikaner, jeg synes jo, at... Flere fans. Kan I have det forrygende? Vi ses næste år, vi ses måske også lige inden. Forza FC. Forza FC.